Kom så! Det er fint! Stå der! Det gælder om at ramme kameraet med bolden. Du burde nok lige holde kameraet. Sidste betaler billedet, så bliver det en bold. Nej, jeg filmer sådan relativt okay godt. Nej, der er ikke sgu ikke. Og så kommer jeg trække Nej, vi andre brugt trappen! Ligger tidy Så lækkert så. Der skal 9 mand herover til at være mål. Kan der kun være en på mål? Jeg kan ikke reglerne, men klarer der ikke kun være en. 9 mand til at flytte mål. Ej, jeg er ikke så god til. Ikke en mand på mål. Jeg kommer altid op på skændingen igen. Så var det godt. Vel pige, det er det. Jeg ser, du har brug for moralsk opbakning. Jeg skal ikke hjælpe den. Ikke mod mig, hvor fanden I taber. Du burde have til at stå og slå din bold væk. Ja, det er en god idé. Lidt mindre, og så... Så jeg kan styre kameraet noget bedre. Så jeg ikke har noget styr på, hvor bolden hele tiden er. Altså, fordi jeg går ikke ud fra, at alle er stjernespillere, blandt andet mig, til at skyde den langt på. Ja, du så ret i. Så jeg tænker, det er klar. Du er inde på banen, Anders, bare så du er klar over det. Det ved jeg godt. Det er derfor, jeg filmer allerede nu i mellemtiden. Bare fordi du ikke har noget at lave. Så kan du lige så godt øve. Kan I tre ikke lige skubbe det der mål? Jeg har også et HD-kamera hjemme, men jeg kan ikke finde det.